Hej YouTube. I dag vil vi vise, hvordan man laver citizens er lige med NPC. Så nogen du kan sætte lige hvor du har lyst til. For eksempel om det er mig. Hvad Okay. sagde den? Hvor fanden er de henne? Ja, de er sgu da forsvundet. Nå, ja. Det Nå, glemmer ja, jeg lige lige at meget. fortælle. NPC's, de kan godt stikke af nogle gange. Det er det, der sker nogle gange. Ja. Men vi vil Så. vise, hvordan man laver en nu. Ja. Det vil jeg vise. Ja, du ved. Okay, nu skal jeg bare holde det, hvordan man gjorde det. Det var... Ja, okay, det var sådan, det også. Sige... Se, nu har han lavet en kopi af mig. Altså, det er i hvert fald mit navn. Ja. Men du kan faktisk lave en NPC Creed Blue. Så bliver den blå. Fordi det er skin, du kan hente inde på nettet. Se, det er faktisk sådan, jeg ser ud. Total kopi af mig. Jeg kan også lave en kopi af ham. NPC Creed Wet. Så er der en Wet. Den er bare overhovedet ikke rød, men det synes jeg også er lidt mærkeligt. Ja. NPC Den skal Remove. da Du trykker bare højre klik på en. Så har du selected NPC Remove. Og så kan du så fjerne den. NPC Remove. Og jeg kan ikke fjerne ham der, fordi han er ægte. Nej, og så vil ham her, der vil jeg så vise, hvordan man kan få ham til at tale. Eller, du fortæller lige, hvordan man gør. Ja, først vil jeg vise, hvordan man sætter armor på. Så skriv, eller måske, hvis I vil have hjælp, når I har installeret plugin, så skal I skrive det her. Det skal I bare skrive, altså hvis det nu er, hvad hedder det, Ja, der kan man ja, se et eller andet, når jeg får, hvis det er portals, så skal I, hvis det er portals, som vi lavede i vores første video, så skal I skrive det her. Sådan der. Det er for, så får man hjælp i portalerne. Men ja, videre med det. For at lave en NPC, skriver du det her. NPC, skråstreg NPC create, og så et navn du vil have. Ja. Og så når man har gjort det, så kan man for eksempel give den en armor på. Philip? Ja. Hvad fanden betyder slot? Det forstår jeg heller ikke helt. Hvor skrive 2 gold. Invalid item. Ja, okay. Jeg ved sgu ikke, hvad det slot betyder. Nå, vi må bare prøve sådan. Item. Nå ja, det kunne man også gøre det her. NPC. item. Imens jeg fikser med det, så vil jeg lige vise, hvordan man laver Se. tekst. Se. Hvis Philip han lige gider at vende sig om, så kan I lige se, at jeg har givet ham et sværd. Nå, ja. Og hvordan gjorde du så det? Hvad? Hvordan Nå ja. gjorde du så det? Så skriver jeg det her. Sådan der. Eller. Gut. Ja, dog ikke. Det står lige NPC item, og så item. Sådan der. Ja. Og så hvis man vil give ham en armor på, så skriver man det her. Hvad nummer er armor egentlig? Der er 304. Den skal 300 det ser nice ud. 310 til 330. Og prøv at se den der. Hvad? NPC armor item. Ja. Armor.
jeg sgu ikke, hvad der er med at sætte armor. Whatever. Nå, nej, jeg ved nu. Nå. Så imens han finder ud af det, så viser jeg, hvordan man laver tekst. MVC. Talk, close. Så blue will stop. Nej. NPC. Talk, close, and apple. Hvad for noget? Det må være en fejl. NPC. Talk, close, is apple. What the fuck? Der er et eller andet galt med den her plugin her, tror jeg. Er der? Ja. Add. Tekst. NPC. Lad mig gøre det. Lad mig gøre det for fanden. NPC. Close. Talk. Man skal i hvert fald aktivere. Altså man skal aktivere, at han skal sige noget. Se, NPH 2. MC. Nå, det er true. Talk, close, true. Det så står der. Will now talk to neighbor players. Så siger han hello. Nia. Hello. Nia. Det er så Wet, der har sat det der Nia tekst der. Vi ser at pig for eksempel. Nia. Hello. Pig. Se, det er sådan det virker. Så har vi egentlig mere at vise nu? Ja, jeg skal lige vise jer, hvordan man sætter en armor på. Hvis jeg lige kunne få det til at virke, så vil det være meget dejligt. Ja, du behøver jo sige næse mig med. NPC. Jeg gider ikke, at han skal sige næse mig. Fra sidst. Dag. Okay, jeg gør det lige. Oh fuck, ups. Vi skal lige kigge på ham først. Fuck. Kan du finde ud af det, eller hvad? Ja, jeg er så sådan. Ej, det kan jeg ikke. Nå. Tak fordi I kiggede med. Og tjek vores YouTube channel. Og subscribe. Og jeg håber, I vil synes godt om vores video, og have en god dag. Ja. Ses.